Så er vi sgu i gang med Schedule 1. Vi har spillet lidt, mig og Tony, som jeg vil spille med i dag. Vi har spillet lidt, så vi er lidt foran. Altså, I kan alle sammen se det på hans YouTube-video. Der ligger et link i beskrivelsen. Men ellers så vil jeg jo bare komme i gang med det. Det er Tony, han har lige fået blodnæs. Vi har en del, vi skal have lavet. Vi skal have solgt lidt herude i vores varevogn. Der er en del liggende. Ikke super godt, men altså... Ja, det er jo så bare det, vi skal i gang med i dag. Vi skal bestille lidt. Har du sat mine penge på banken? Nej. Nej, Office var blevet færdig. Office og så paper ting. Paper? Post office, det er det ting på. Ja. Fuck, jeg ved jo det. Guten Tag. Which friendly? Jeg er ikke friendly. Jeg tror vi skal deal med, at hans ven skal begynde at snakke om ham. Før vi kan snakke med ham der. Så altså, vi skal nå det venneniveau med hans ven. Han begynder at snakke. Eugene! Nej, Molly har ikke nogen penge. Du ved godt, du kan tjekke det på en app. Ja, jeg synes det er flere varme rundt her. Også fordi jeg glemte det der med dem. Jeg skal lige over og kigge på det her. Ej, nu bliver jeg kraftigt også skudt. Jeg prøver bare at købe en lille ting. Det kunne ikke være så grusomt, at de kan selvfølgelig skyde. Au! Vi bytter, vi ændrer potter. Jo, det var faktisk godt nok, hvis vi hyrer en til Botanist. Ja, og så smider jeg hende der chemistry ud nu. Ja, kan du gå med dig bare? Du er ikke til at okay, med dig. Så går jeg lige over og hyrer en ny en. Kan du lige fikse supply, hvor supply rack skal være? Og hvad er det her? Og henter du en ny? Ny hvad? Det er en ny reol. Jo. Hallo. Nå, jeg skal. Sådan der. Lige prøve sådan noget. Hvordan? Nu kom politiet efter mig. Men det tror jeg ikke igen. Hvorfor ikke? Nå, det kan jeg faktisk godt. Så du vil have en chemist kun for at holde styr på making-stationerne, og så vi ikke lige laver med for samtidig, eller hvad? Vi skal hyre en chemist, så han kan stå på, så han kan stå over på den anden grund og lave mixing. Ja. Det er det, du kan med. One eternity later. Jeg vil have en chemist hen ved Sweet Shop. Har vi ikke allerede det? Nej. Jeg har ingen ved Sweet Shop. Jeg kan også... Og så købe en ny ovn også. Og jeg skal ikke lige købe en chemist til at holde styr på mixing på den anden på bungalow. Nej. Hvorfor ikke? Det vil bare ikke være sådan... Jeg tænker bare ikke... Vi kan jo kun have 4 gutter derhen, kan vi ikke kun det her? Jeg tror godt vi kan ikke det. Det er prøv at stoppe med det. Det er enten 4 eller 6. Okay. Så var det 5. Og det er 5.
Jep, fordi jeg ved, at de andre to, det er 10. De næste to, det er 10 begge to. Og så kan vi bare købe en tredje making-station, og så kan han bruge alle sine 3 spilter på dem. Det er rigtigt. Kan jeg gøre det? Ja. Vi skal have en chemist begge steder. Homofobo. Jeg føler ikke, der er sket noget spændende, jeg faktisk kan bruge. Jeg kan i hvert fald finde, at der ikke er plads til mere. Men så skal vi jo alligevel have en botanist, hvis den skal køre automatisk derhen. Hvis vi skal kunne mixe. Jeg kan jo overkøbe nogle flere. Hvad køber du? Flere potter og sådan noget. Og der var Airpod, ikke? Hvad? Det var Airpod, ikke? Jo. Skal der også noget lights på og sådan noget? Hvad? Skal vi have sådan noget light på? Ja, det er full spectrum glow light. Vi skal også have... Vi skal have fået fyldt op. Hvad skal der for den her seng? Eller er det bare den sidste seng? Det er det femte. Den der, den havde jeg kraftigt meget. Den der. Nej, det er først mere, jeg fikser det var det. Ja, så putter vi bare en storage lige her. Putter vi bare en large storage lige her. Ja. Tror du ikke lige, du kan mødes med... Den er det... Onk? Ej, Albert Hoover. Albert, du er... Jo. Hvor meget skal vi have? 200? Hvor mange kontanter har du på dig lige nu? 2000. Vi får 30, tror jeg. 300, nej, 30. Kan du købe 50? Det kan jeg godt. Jeg tror ikke, vi løber tørt ud. Hvor meget købte du? 66. 66? Ja. Okay. Altså brugte du bare alle kontanter, eller hvad? Ja, jeg har 1000 penge. Ja, okay. Men altså... Så hvor fanden er jeg spiller jeg sammen med Ludoman? Er du også, eller hvad? Nej, jeg er tilbage. Det er fedt, det der. 1, 2, 3, 30. Det kan noget large, ja. Er du okay? Det er hans hoved. Hvad er det med hans hoved? Skal vi ikke lige skaffe nogle flere penge i? Lige få solgt en masse lort. Det kunne jeg ikke, den der. Nå, jamen efter det, så skete der ikke så meget. Så jeg vil bare sige tak for den her video, du ved. Tak og farvel, ikke? Farvel og Palle. Which one am I? Which one am I? Am I a once in a while or every night? Maybe I'll know. Kan jeg spille nu?